Jamen for os er det en glæde i dag at kunne annoncere, at Johanne er med ombord i bestyrelsen, fordi vi mangler i dag, synes vi, kompetencer inden for det sociale område. Vi støtter rigtig meget op omkring sårbare børn og deres familier, og der kommer Johanne med en dokumenterbar erfaring fra Red Barnet. Og for det andet synes vi også, at Johanne har dokumenteret gennem rigtig, rigtig mange år, at hun har et stort samfundsmæssigt engagement, og det er meget vigtigt for en fond som os, hvor vi er en del af samfundet og dens udvikling. Og sidst men ikke mindst, så synes vi, at Johanne har den rigtige personlighed, fordi vi arbejder sammen som et team i bestyrelsen, og der synes vi, at Johanne passer rigtig godt ind. Jeg er meget glad for og glæder mig rigtig meget til at være en del af bestyrelsen i KV. Og det er jo fordi, jeg i mit arbejde i Red Barnet hver eneste dag møder de børn og de familier, de enlige mødre, som lever i fattigdom, og for hvem fattigdommen begrænser dem og bekymrer dem og belaster dem hver eneste dag. Og det er jo lige præcis de mennesker, som fonden som en del af sit fokus arbejder med. Jeg tror, det der som tiltaler mig allermest ved KV-fondens arbejde, det er det stærke sociale fokus. Og grund til det er så vigtigt, det er jo fordi vi desværre ved, at der fortsat er omkring 50.000 børn i det danske samfund, der faktisk lever i fattigdom. Og her kan en fond som KV-fonden virkelig gøre en meget, meget stor og vigtig forskel. I en erhvervsdrivende fond, som vi er, så søger vi altid efter at have de rigtige kompetencer. Og vi har jo både en erhvervsvirksomhed, og der har vi nogle af os, som har mange års erfaring og kompetencer inden for det. Og så har vi som sagt vores uddelinger, hvor vi har nogle helt særlige fagområder. Og hvis man skal kunne uddele rigtigt, som faktisk kan være vanskeligt, så skal man forstå ret præcist, hvad det er, man uddeler til. Og der har vi identificeret igennem den senere tid, at det område, som Johanne kommer til at dække, det har heldigvis været et område, vi har kunnet investere mere og mere i. Men det er også et komplekst område, og det er et område, som vi havde behov for at få sådan en dygtig ressource ind som Johanne, som arbejder med det til hverdag. Jeg håber jo, at jeg kan bidrage til KV-fondens bestyrelse med dels en viden om børn og familier, som lever i udsathed, som lever i fattigdom. Og så håber jeg også, at jeg kan bidrage med nogle erfaringer fra den anden side af bordet, altså fra de civilsamfundsorganisationer, som ofte modtager fondsbevillinger til lige præcis at arbejde med mennesker, børn, familier i socialt udsatte positioner. Jeg kunne godt tænke mig, at vi blev endnu dygtigere til at nå ud til den målgruppe af enlige mødre og familier, som har rigtig store behov, som lever i fattigdom, som ofte også har andre ting at kæmpe med, og for hvem det der med overhovedet at opdage, at der er en fond, man kan søge, det er ret uoverskueligt. Altså det stiller jo store krav til fonden, at vi er synlige og nemme at forstå hos målgruppen. Jamen, vi har den forventning, at Johanne kommer ind, og det er vi 100% sikre på, og vi har allerede snakket om nogle ting, vi skal til at kigge på, og vi skal have lavet lidt mere strategi inden for vores uddelingsområder, specielt det, der relaterer sig til sårbare børn og deres familier. Og så glæder vi os til, at Johanne også er generalist, forstået på den måde, at hun generelt set har en rigtig god samfundsmæssig forståelse, og vi er også sikre på, at vores erhvervsaktivitet har rigtig godt af, at der kommer nogle friske øjne med ind og er med til at udvikle det. Så det er et teammedlem, fuldgyldigt teammedlem, som vi har glædet os, og jeg er også personligt rigtig meget til.